Dag og velkommen. I dag vil jeg interviewe Medina omkring fordøjelsessystemet. Jeg vil starte med at høre om, hvad fordøjelsesenzymer er. Ja, jamen fordøjelsesenzymer det er naturlige katalysatorer, som produceres og udskilles af kirtler på forskellige steder igennem fordøjelsessystemet. Enzymerne de nedbryder føden til mindre molekyler, så de er nemmere at optage af tyndtarmen. De findes i mavens slimhinde, som er inde i mavesækken, og i tyndtarmen. Tyndtarmen det er sådan, vi har her og her. Der findes forskellige slags fordøjelsesenzymer, f.eks. amylaser, som nedbryder kulhydrater til glukose. Så har vi lipaser, som nedbryder fedtstoffer til fedtsyre og kolesterol. Og proteaser, som nedbryder proteiner til aminosyre. Og det er jo ligesom fordi der er jo de her forskellige... Meget interessant. Hvor indledes nedbrydning af fedtstoffer til fedtsyre og kolesterol? Jamen, nedbrydningen af fedtstoffer til fedtsyre og kolesterol, den indledes i tyndtarmen, og det sker med tilsætning af galle fra galleblæren. Og galleblæren, det er den, vi har her, den grønne her. Ja. Og de fordøjelsesenzymer, vi så kalder lipaser fra leveren. Og lipaser, det er jo, altså grunden til, at det så er lipaser, det er jo fordi, at det er fedtstoffer, som skal omdannes til fedtsyre og kolesterol. Ja. Hvad optager fordøjelsessystemet så? Jamen, det optager en stor del af den føde, vi får ind, bortset fra fibre. Vi kan fra naturens side ikke nedbryde kostfibre, og de er derfor blevet et godt medium for affaldsstoffer. Ja. Og det er nemlig også en af årsagerne til, at kostfibre de er så vigtige for mennesker, der for eksempel lider af forstoppelse, fordi de ligesom ryger ud som affaldsstoffer. Fordøjelsessystemet det er i stand til at optage visse grupper af næringsstoffer, og dem har jeg egentlig nævnt før, men det er jo så kulhydrater, proteiner, fedtstoffer og vitaminer. Yes. Hvad sker der så i fordøjelsesprocessen? Jamen i fordøjelsesprocessen, der sker der jo så det, at maden den nedbrydes i mindre dele, så næringsstofferne kan optages og udnyttes af kroppen til at producere energi og tilføre næring til cellerne. Og nedbrydningen af væv, skulle jeg til at sige, det starter jo først frem til munden. Men vi tykker maden, og det bliver blandet med spyt. Og allerede i spyttet der bliver der tilsat forskellige fordøjelsesenzymer, som jeg også har nævnt lidt om. Og disse fordøjelsesenzymer de bidrager så til nedbrydningen af føden sammen med andre hjælpestoffer. Så bliver maden ligesom ført videre ned i de her forskellige kanaler. Ja. Ja, men det kommer lidt mere ind på senere. Hvilke sygdomme kan fordøjelsessystemet få? Jamen, der findes faktisk rigtig mange forskellige sygdomme, som man kan få i fordøjelsessystemet. Der er alt fra tarmslyng, tumor, svulster i tarmen, blindtarmsbetændelse, brok, analfistler, eller hæmorroider, madforgiftning, kræft i mavesækken, også mavesår og dyspepsi, som man kalder dårlig fordøjelse, galdesten, skrumpelever osv. Men ja, altså det er fx meget normalt eller almindeligt at få hæmorroider eller dyspepsi. Og sådan noget som dyspepsi for eksempel, det kan jo forebygges bare ved omlægning af kost. For eksempel ved at tilføre flere kostfibre til kosten. Og det kan skyldes en lang række tilstande eller sygdomme med vidt forskellige oprindelse og alvorlighed. Men det kommer som regel af kost med for få kostfibre. Ja. Og det er som oftest så er tilstanden ganske anderledes. Hvordan er fordøjelsessystemet så opbygget? Jamen fordøjelsessystemet det er jo så, det fungerer lidt som et langt rør, som går fra munden og så ned til endetarmsåbningen, hvor rester og affald kommer ud af kroppen igen. Røret det er det vi kalder fordøjelseskanalen, og hver del af fordøjelseskanalen har sin egen funktion. Munden, det har, som jeg har nævnt lidt om, det er jo der hvor vi tykker maden til mindre dele, og det blandes jo så med enzymer fra spyttet. Og så kan starter fordøjelsen faktisk allerede. Det kommer jo så ned igennem spiserøret, ned i mavesækken. Der blandes det med andre enzymer og syre, og nedbrydningen af føden fortsætter. Så går det ned i tyndtarmen. Og der tilsættes enzymer fra bugspytkirtlen, som vi har her. Og i slutningen af tyndtarmen, det er så hernede, er maden så
så nedbrudt, at de næringsstoffer, kroppen behøver, kan trænge igennem tarmens vægge og over i blodet. Og så det overskydende vand og mineraler af maden optages så i tyktarmen, og det er sådan, vi har her, og kommer ud af endetarmen som affald. Okay. Og hvad er dets funktion? Jamen, fordøjelsessystemets funktion i store træk, det er jo sådan set at adskille næringsstoffer og affaldsstoffer fra hinanden, fra den føde, vi optager, og så at skille sig af med affaldsstofferne, så kommer ud som affald. Ja. Og hvordan kan systemet så påvirkes af arbejdsmiljøet? Jamen, det kan det jo sådan set ikke rigtigt, men hvis jeg nu skulle nævne noget, så ville det jo for eksempel være en travl livsstil, som gjorde, at man ikke havde tid til at smøre en ordentlig madpakke, så det blev jo et eller andet hurtigt fastfood eller sådan noget hver dag. Eller ikke, man for eksempel ikke får en ordentlig varieret kost, både med proteiner, kulhydrater, fedt og så videre. Og så det at spise forkert over længere tid, så kan man jo få dårlig mave og forstoppelse i værste fald, som så kalder dyspepsi. Og så kommer man også til at mangle overskud, fordi man ikke får de rigtige næringsstoffer osv. Hvordan forebygges eventuelle skader? Hvis vi nu for eksempel skal tage det forrige eksempel, så vil det jo så være ganske enkelt. Altså det vil jo bare være at omlægge sin kost og sørge for at få de rigtige næringsstoffer, som man har brug for i dagligdagen, og få en ordentlig og varieret kost. Så ja, og som jeg nævnte, altså både med proteiner, kulhydrater, fedt, fibre og så videre. Og så vil man også mærke, at affaldet bliver, som det skal være. Ja. Det var rigtig hyggeligt at have dig på besøg, Medina. Selv tak.